أستغفر الله. Allah subhanahu wa ta'ala siger en hadith qudsi: Jeg har skabt dig for at tilbede, så ikke spil din tid. Og jeg har skrevet din rizq, så ikke anstreng dig. Og hvis du er tilfreds med det, jeg har skrevet til dig, vil jeg bringe fred i dit hjerte og i din krop, og hos mig vil du altid være velsignet. Og hvis du ikke er tilfreds med det, jeg har skrevet til dig, Allah har sværget ved sin stolthed, fabi'izzati wa jalali, jeg vil sende verden efter dig. Du vil løbe i den, som dyr løber i junglen, og du vil kun opnå det, jeg har skrevet til dig. Søn af Adam, jeg har skabt jorden og himlen, og det har ikke påvirket mig. Vil det påvirke mig at skaffe et stykke brød til dig? Søn af Adam, jeg har ikke glemt at give rizq til de folk, der har syndet imod mig. Hvad så med de folk, der tilbeder mig? Søn af Adam, du skal ikke forlange i morgens rizq, for jeg har ikke forlanget af dig i morgens tilbedelse. Allah subhanahu wa ta'ala, han har gjort det klart fra starten af. Han har skabt os for at tilbede ham. Så hvis du putter al din tid på at søge uddannelse, så får du din uddannelse i den her verden. Og du kommer til at få et arbejde. Du kommer til at få et godt arbejde. Du kommer til en god penge. Og du bliver ved med at bruge hele dit liv på at søge uddannelse. Du kommer til at få det. Men når du kommer med Allah subhanahu wa ta'ala, der er ikke nogen professionsbachelor, der kommer til at få dig ud af helvede. Der er ikke nogen diplomuddannelse, der får dig ud af helvede. Ingen kandidat, ingen Ph.D.-grad, ingen af de her universiteter, eller de her bøger, som har ikke andet noget med islam at gøre, kommer til at få dig ud af helvede. Og jeg påstår ikke, at man skal opgive sin uddannelse. Nej, man skal bruge sin uddannelse for at komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala. Brug din uddannelse for at gavne muslimerne. Brug dit arbejde for at tjene penge, for at du skal give sadaqa, for at betale zakat, for at du skal forsørge din familie, for det er også en tilbedelse i sig selv. Og når Allah subhanahu wa ta'ala siger, at han har skabt os for at tilbede ham, så er det absolut det. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala siger, og jeg har blot skabt menneskerne og ånderne for at tilbede mig. Det er ikke grund til, at Allah har skabt os, for at vi skal tilbede ham. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Og de folk, som har taqwa, Allah vil altid finde en udvej til dem, og vil sige dem fra en sted, som de ikke aner. Det er meget simpelt. Allah han har sat dig i den her situation, hvor du mangler penge. Og Allah han har gjort sådan, at du står i den her pressede situation for at teste dig. Vil du synde imod ham, eller vil du adlyde ham og holde dig væk fra haram? Vil du gå hen og arbejde i stedet, hvor du sælger alkohol, og hvor du sælger svin, og hvor du sælger blade, hvor du sælger nogle klamme billeder på? Eller om du vil vende tilbage og have sabr og tålmodighed og se andre steder, og ikke nøjes med de her begrænsede penge, x antal kroner, som kan være grund til, at du kommer i helvede, eller om du kommer til at give slip på det her, som Allah subhanahu wa ta'ala har forbudt dig. Det er meget simpelt. Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os for at tilbede ham. Så vi skal bruge vores arbejde for at komme tættere på Allah, som jeg sagde lige før. Og den her udvej, den kommer lige pludselig. Den kommer lige pludselig. Du tænker, subhanallah, jeg har ikke tænkt over det her, og det sender Allah, han får dig ud af den her situation. Og det her er en lille historie, som måske kan bringe ideen måske lidt tættere på. Og det er ved en kendt alim, han hedder Hatim. Den her kendte alim, han var kendt for at rejse forskellige steder i forskellige byer og forskellige lande, for at søge viden og give viden. Og på et tidspunkt, han var meget hårdt ramt, og han havde ikke så mange penge. Og han havde 6 døtre. Så den dag, han skulle rejse til sin familie, jeg blev nødt til at rejse nu for at søge viden. Jeg blev nødt til at rejse nu for at søge viden. Og jeg ved godt, at vi ikke har så mange penge, men Allah subhanahu wa ta'ala har skal nok velsigne os. Hans kone sagde til at blive sammen med os, vi har brug for dig. Du skal arbejde, du skal skaffe penge, du skal skaffe føde. Han sagde, jeg har nok, indtil jeg kommer tilbage. Og alle hans døtre var imod ham, undtagen den mindste på 10 år. Hun rejste op og sagde, lad ham gå. Lad ham rejse, og lad ham søge viden. Han gør det for Allah subhanahu wa ta'alas skyld. Og vi putter vores tiltro til Allah subhanahu wa ta'ala, den levende, som aldrig nogensinde kommer til at dø. Da han rejste, så kom natten. Samme nat, det kunne mærke, okay, fint, maden er ved at blive over. Og vi har kun vand tilbage. Midt i det hele blev banket på døren. Så morgen hun åbnede døren, så så hun en mand med fint tøj. Og dyrt tøj. Det var kendt, at hvis man havde fint tøj, så var man rig. Så kigger hun på manden og siger, og så spørger hun, hvad vil du? Hun sagde til, han spurgte hende, har I noget vand til mig og mine mænd? Har du noget vand til mig og mine mænd og mine venner?
Så sagde hun, fint, det er faktisk det eneste, vi har, så griner hun. Hun sagde faktisk, det eneste, vi har. Værsgo og drik. Da han drak, og hun lukkede døren, og så gik ind til sin døtre, og hun sagde, det var bare en mand, der spurgte om vand. Jeg skal lige prøve at forestille det her. Lad os antage, at vi har et kamera nu inde hos familien, og et kamera udenfor. Døren bliver lukket, inde hos familien. Moren siger, det var bare en mand, der spurgte om vand, og så gav jeg ham det bare. Og ud fra den anden side, var det en kendt khalifa. Khalifa til muslimin. En muslimens leder, der hedder Abu Ja'far al-Mansur. Han sagde, giv mig den her pose penge. Det var en pose med guldmønter i. Han tog og kastede dem på døren, og han sagde, den der elsker Khalifa til muslimin, den der elsker mig, vil gøre nøjagtigt som jeg gjorde. Alle personer gjorde det. Tog penge fra og kastede dem. Lige foran døren. Indtog hun kvinden indenfor. Hun hørte, at der blev banket på døren. Der er nogle ting, der blev kastet på døren. Så hun gik over, åbnede døren en lille smule, så kunne hun se, at der fløj penge ind. Der mønter, der blev kastet, der guldmønter, der ramte på døren. Og hun kunne se, at menneskene, der kastede dem bare. Der var blevet kastet så mange mønter, at hun har svært ved at lukke døren og få dem ind på samme tid. Og da det gik, og Khalifa til muslimin, Ja'far al-Mansur, Abu Ja'far al-Mansur, han gik tilbage. Muslimernes leder, da han gik, så sagde moren, kig, Allah subhanahu wa ta'ala har givet os rizq. Så kom den lille pige på 10 år, og se hvilken visdomsord, der kommer ud nu. Hun sagde, kan I se, det var bare blot et menneske, der kiggede på os, og så vi var i nød, og gav os så meget. Kan I forestille os, Allah subhanahu wa ta'ala, den almægtige, ham der vil sørge alt sammen, ham der vil sige det alt sammen, den barmhjertige, hvis han kiggede på os, hvilken ni'ma, hvilken velsignelse vil vi så være i. Subhanallah. Det er folk, der forstår at putte tiltro til Allah subhanahu wa ta'ala. At undgå at begå haram, at indgå for at tjene føde og penge, der vil komme ind i ens krop.